Mathias Myrtu, I vinder jo 1-0 over en nedrykker og så Kolding i dag. Hvad er det for et signal, I sender? Det er et signal, hvor vi kommer ud med et stærkt udtryk. Vi ved, hvad vi står for. Vi ved, hvad vi skal gøre for at få sejren i landet. Og det synes jeg, det kommer meget godt til udtryk i dag. Vi havde måske noget, vi skulle bevise. Vi skulle steppe lidt op fra vores pokalkamp her i midtugen. Men det synes jeg også, at vi går ud og bevise her i dag og spiller til 0. Så det er klasse. God start